Hallo alle sammen, velkommen til den her video. I dag sidder vi et nyt sted, og det er bare en infovideo der, det skal lige siges. Det er derfor jeg giver mig. Men i aften kl. 20.00, altså den anden i anden kl. 20.00, hoster vi simpelthen BTOC. Og til sidst, der kan godt være, der kommer en fejl undervejs. Og hvis der gør det, så må I i hvert fald gerne lige skrive dem ned, eller lige huske dem i hvert fald, så vi kan, I kan komme i parteret og lige fortælle os dem. Så vi måske lige kan fikse fejlene, fordi det er bare et BTOC, det er bare lige for at teste med nogle flere spillere. Vi har testet noget med nogle stars og sådan lidt, hvor vi så har fået fikset fejlene, men nu når der kommer lidt flere med, så kan det være, der kommer nogle flere fejl. Og USA bliver hostet af Borgplads, som er mod, og ja, yeah. Det skal nok blive fedt, og så skal lige siges, at vinderen af BTOC vinder simpelthen det dårligste rank, som hedder Ultra, og så hvis I lige vil vide, så hedder det bedste rank MVP. Men han vinder Ultra ranket, ham der vinder USA, så kom ind, og så, ja, det er kl. 20.00, og så, ja, tænker egentlig bare, at det var det for nu, så ja, vi ses i bare næste video, hej hej.